Hej, jeg hedder Erla Højsted. Jeg er psykolog og partner i Wise Me Up, og jeg sidder her sammen med min partner, Katrine. Katrine er coach, og hun ved en hel masse om det her med, hvordan man når sin mål og sådan noget. Og sammen har vi faktisk lavet en hjemmecoaching session. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Men vi har lavet nogle digitale produkter, hvor du kan arbejde med dig selv. Katrine, vil du ikke sige lidt om, hvad er det for en model, vi har lavet? Vi har lavet en model, der hedder Coach dig selv. Og i den her model, der får du alle de spørgsmål, som en coach normalt vil stille dig. Altså du får spørgsmål omkring det her med at sætte sit mål, at blive specifik omkring at sætte dit mål, hvordan du overhovedet sætter dit mål, og hvad der overhovedet... Det handler også om, hvad der motiverer dig. Altså, når du sætter dig et mål, er det så noget, du selv gerne vil opnå, eller er det noget, du gør for andres skyld? Og så handler modellen også om, hvad der i virkeligheden står til hinder for, at du sætter dig et mål. Fordi at du går ikke igennem en coaching-manual, eller går til en coach, hvis det at opnå dit mål er lige til. Altså, så vil du bare gøre det fuldstændig dig selv, og du vil ikke have brug for hverken en coaching-manual eller en coach til at opnå dit mål. Så hvad er det i virkeligheden, der forhindrer dig i at opnå dit mål? Og så sidst men ikke mindst, så handler det jo selvfølgelig om at skulle handle på at komme i gang med at opnå dit mål. Altså det vil sige, at den coacher dig til at skulle lave en plan. Og så taler den selvfølgelig også meget omkring det her med at skabe forandring i dit liv. Hvad er det i virkeligheden, der gør, at det er så svært at skabe en forandring? Og hvad skal du gøre for, at den forandring, du skaber, vil være vedvarende? Så det er det, denne her model, den handler om. Super, Katrine. Tak for det.